Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag kører vi igen det samme, hvor vi har talt os over 8 pakker for nogle angriberne i butikken, i spillet. Og der er så også kun 25 kuponer i dag, så det åbner vi ikke. Vi kører, første pakke. Får aldrig en særlig god start på det her. Så er det min første. Og som sagt, vi sagde den anden dag, så åbner vi flere pakker i dag, end vi gjorde. Til mere både midtbanespillere og forsvar, og vi åbner endnu flere. Ja, sådan. Så vi får en info på vores tredje pakke. Sådan. Hold da op. Ikke at have noget værd, men det er... Det er en info. Og den tæller i counter. Så har vi counter, det var da muligt. Ej, fedt. Så Mads vil have en store pakke med. Jeg fik en mere i dag i går. Nå. Han der ikke at sige, han er anden lever. Okay. Nej, hvor er det snød. Nej. Det er så sindssygt. Nej! Ej, hvor er det sådan noget? Hold da op. Og jeg har to. Okay, det er ikke stærkt det her. Ej, jeg troede, det var godt. Så er det virkelig godt. Hvorfor? 15k pakke. Så gør jeg det også. Gør du? Ja, så gør jeg to. Ikke to i træk, mener du? Okay. Jo, jeg tager to i træk. Nej. Nej, jeg har ikke kendt. Det ved du jo. Fra tidligere fejl. Ja. Jeg er altså i god spiller. De der 77. Det er ikke andet. Så det er det næsten bedst, jeg har prøvet. Ja, ja. Ja, 10-25 bakker. Der er 10 af mere. Vi tager den. Den er også blå. Oh, hvis der er blå på bagved. Ah, en guitarion. Bedner. Igen. Hvad? Jeg fortryder allerede, hvis jeg åbner det først. Du har ikke kigget. Nå, jeg kigger først. Hvad? Jeg kigger først. Åh, oh, det er min. Må jeg kigge? Ja, ja. Jeg ved ikke, noget. Sidste pakke. Kom så. Kom. Jeg må føre træner på den der skyde kamper. Ja. Ah, det er jo... Så. Det var alt. Det var alt, ja. Jeg håber, I kunne lide video. Smid et like for... Ja, jeg har faktisk fik kamperne i gang. Det er også noget. Så ja. Vi ses. Hej.